Jonas, du starter på banen i dag, og I vinder 2-0. Hvordan var det at være med i den her kamp? Altså, for det første frem, så var det rigtig hårdt, men ellers er det selvfølgelig lækkert, at vi går ind og arbejder for tingene, og vi får en sejr. Du kommer til her fra Vejle af. Hvordan har det været at skulle omstille sig til anden division og spille på det her niveau? Jeg synes, det har været nyt. Det har været rigtig spændende, og niveauet her i anden division, det er højt, synes jeg. Jeg har spillet lidt med trænet med Superliga og spillet nogle første divisionskampe sidste år, spillet meget U19, og jeg synes, niveauet hernede, det er godt, og de har taget rigtig godt imod mig. Det spil, som I spiller, og som resulterer i mange chancer ude på banen, hvordan passer det dig? Det passer mig rigtig godt, synes jeg, at få fyldt på i boksen. Det er selv der, jeg scorer de fleste af mine mål, så det synes jeg, det passer mig rigtig godt. I dag møder I en modstander, Tau Prop, som man kommer ned fra op. Hvad synes du, der var deres svagheder, og hvad lykkedes I godt med? Jeg synes, de knækker sammen i anden halvleg lidt. Altså, man kan godt se, at de ikke er så godt med konditionsmæssigt, og så har de så også spillet en kamp her i midtugen, så det bærer de nok lidt præg af. Og ellers så på bolden, der synes jeg, vi dominerer dem. Og hvis vi skal præsentere dig, du er jo forholdsvis nytilkommet, som sagt. Hvad kan du bidrage med i Kolding, og hvad er kendetegnet dig som spiller? Målfarlig, stor, så er jeg også okay teknisk, fin nok fart, duelstærk, arbejder for tingene. Du kommer på en lejekontrakt. Hvad er dine ønsker med lejemålet her? Hvad vil du gerne opnå? At få en masse spilletid. Altså, så det var en god start i dag at komme med fra start første gang her i anden division, og jeg håber, jeg ser nogle flere af dem. Anders, I vinder 2-0 mod nogen, I man må sige være underdogs her. Hvordan satte du holdet op? Jamen, vi skulle sådan set ikke gøre ret meget anderledes, end vi har gjort i de andre kampe. Vi vidste godt, at vi skulle ud og trykke på. Vi vidste, vi skulle op og presse højde. Vi vidste, vi skulle op og løbe med dem. Så vidste vi, skulle op og vinde en masse dueller. Være rigtig meget på bolden. Og så forsøge den vej igennem og få spillet igennem. Tarup Borup, de kommer lige fra en pokalkamp også her i midtugen. Hvad satte du spillerne op til? Hvad regnede du med, ville være deres svage sider? Nej, vi har jo set dem en gang imellem. Vi regnede ikke så meget med pokalkampen. Vi tog egentlig mere udgangspunkt i de kampe, de har spillet i turneringen, og kiggede lidt på, hvordan det var læst. Vi var lidt usikre på, om de ville komme med fem i bag eller med fire i bag. Og de kom så med fem i bag, og vi havde egentlig snakket om, hvordan vi skulle løse det. Der kom et rum foran den ene stopper, og det skulle vi prøve at se, om vi kunne spille hurtigt forbi. Og det synes jeg, vi får gjort rigtig mange gange. Og jeg synes også, at vi får kreeret en masse chancer i første halvleg. Så er min eneste lille anke, det er, at vi ikke får det gjort færdigt i første halvleg. Synes du, at I mangler lidt effektivitet, når man kigger på, hvor mange chancer I faktisk har i den her kamp? Jeg kan godt tænke mig, at vi skulle bruge færre chancer til at score mål. Det er der ingen tvivl om. Men nu har vi haft en par kampe her, hvor vi har spillet uafgjort, og der er lidt pres på os på hjemmebane og sådan nogle ting. Altså, det kommer med selvtillid, og jeg er sikker på, at den her sejr her, det gør, at også at målene kommer en lille bit smule lettere. Det var en rigtig vigtig sejr for os nu her, fordi vi lige haft det på udebanekampe, hvor vi havde krydset, og hvor vi måske også selv synes, vi skulle have vundet. Nu går vi herind og vinder faktisk ganske sikkert. Jeg synes, de har et hjørnespark, hvor de hætter lige på Rinke, men ellers så kan vi jo ikke, vi lukker jo fuldstændig af for dem, og vi kreerer selv, synes jeg jo, en 6-7 chancer, åbne chancer, og så kan man ikke forvente at få flere i anden division. Så min eneste anke fra kampen i dag, det er egentlig, at vi ikke får scoret på vores chancer, vi ikke får det gjort tidligere færdigt. Ellers så er der kæmpe cadeau til den måde, som drengene griber kampen an på, fordi det er ikke altid let at være favoritter. Og vi vidste også godt, at vi skulle nedkæmpe dem, inden vi skulle kunne nedspille dem, og det gjorde drengene forbindeligt. Som vi snakker om, har I mange chancer, og får også scoret to igen i dag og scorer generelt mange mål. Det er Morten Hansen, vores back, som kommer op og scorer. Hvad synes du, det siger om jeres målfejlighed, at det er helt ned fra de kæder, der bliver scoret? Jamen, det er jo lækkert. Jeg synes, at vi kan score mål fra rigtig mange positioner. Om så lige bemærker det der, Morten har jo altid scoret mange mål også, da han spillede i Sydvest, ikke? Så det bliver egentlig ikke så meget mærke i, at jeg synes, der var et par stykker andre, der også kunne have scoret det der. Men når de så ikke gør, så er det jo ret, de tager. Der er så stadigvæk 0 nederlag på tabellen her. Hvordan holder du drengene ned og klar til næste kamp, eftersom alt det kører så godt? Jamen, vi snakker jo meget om, at det her, at alting gælder jo i den her nye struktur. Og uanset hvordan vi vender og drejer det, så gælder næste kamp også nogle point. Og der er det også vigtigt, vi lægger på. Der er det også vigtigt, vi kommer ydmyge til værks og går ind og får sat os igennem. Det der håndværk, der nogle gange glipper for favoritterne. Når de går ud og skal møde en modstander, som de formentlig bør slå, så glemmer man tit håndværket. Altså det her med duelspillet, anden bolden og løbevilligheden.
Og hvis vi kan holde ved det, som vi gjorde i dag, fordi der var knald på også, og der var ikke nogen, der trak sig i noget som helst, kan vi holde ved det, så har vi altid en god chance. Men slækker vi bare en lille smule på det og spiller vi kun på 80%, så er anden division så tæt en række, og så bliver det bare lige kampe. Så det er lidt op til os selv, om vi gider at være på det her niveau, og vi gider at køre med den her tænding, fordi at, så slår vi alle hold.